Hvem bliver vinderen af dette års Cleantech-kategori? Det kan jeg. Sådan. Men inden jeg kommer så langt, så skal jeg bare lige nævne, at juryens begrundelse for at vælge denne her virksomhed er, at de er monster imponeret over entreprenørernes vilje og evne til at opbygge en virksomhed på ufattelig kort tid, som strækker sig ud over landets grænser og hele tiden leverer innovative og effektive løsninger. Juryen er meget begejstret for vindervirksomhedens fokusområde og evne til at tænke innovativt. De betegner vinderen som en prototype på en moderne virksomhed, på en smart virksomhed, der afhjælper et hastigt voksende miljømæssigt og ressourcemæssigt problem, ikke bare herhjemme, men også i udlandet. I et gennemdigitaliseret samfund som vores, hvor man hele tiden udskiller elektroniske dele i et stadig stigende tempo, er der brug for virksomheder som dette års vinder, der hele tiden arbejder på ressourceoptimering og at gøre det godt. Det er en 100% enig jury i EU Entrepreneur of the Year, der rigtig gerne vil kåre en virkelig spændende virksomhed. Og inden at Ulla og jeg løfter sløret for, hvem det er, så kunne vi godt tænke os, at I alle sammen rejser jer op og tager rigtig godt imod med verdens største klapsalve. Juryen vil gerne udpege Dan Uy, Vivek og Ansel